Det har bare givet mig så meget glæde og så meget positiv energi at være en del af det. Jeg har ikke oplevet noget kor, der minder om det her overhovedet. Jamen, jeg hedder Berit og er 57 år, bor lidt ude for Roskilde. Og det koret gør for mig, det er, at det fællesskab, vi har i koret, det er jo fantastisk. Jeg hedder Maja, og jeg er 38 år og bor i Roskilde. Og jeg kommer i koret op for psykisk sårbar, og der har jeg gået i cirka et år. Og det er virkelig noget, jeg ser frem til på en uge med alle de andre ting, jeg skal, som handler meget om sygdom. Fordi jeg også har skizofreni og kroniske smerter. Og min udfordring det er, at jeg har paranoia, og jeg har panikangst også, som jeg nogle gange slås lidt med. Men jeg prøver at takle så godt jeg kan. Så har jeg lavet min egen sang sammen med Nina, som det for at fortælle lidt om, hvordan det egentlig er at være i systemet i rigtig mange år, før man faktisk bliver vedkendt, at man har førtidspensionist. Når vi er ude til koncert, så får jeg lov til at synge min sang Håb. Men inden at vi synger den sang, der kan jeg fortælle lidt om, hvad den betyder for mig. Og det her meget stærke budskab med håb, når man har det svært. Og faktisk har vi mange sange, som folk selv har skrevet, som vi synger til de her koncerter. Så det er stærkt. En unik ting ved koret op. Det gør bare et eller andet, synes jeg, at man fortæller andre til koncerter, at selvom det kan være hårdt, så er der altid en vej ud. Ikke? Der er altid håb forud. Men det at have koret og være en del af det, og vide, at yes, en gang om ugen, der skal jeg afsted til det her, det er bare så fedt. Og det giver mig bare så meget godt. Det er bare fantastisk. Jeg er så glad, når jeg går herfra.